Det er også sjovt, der er ikke nogen, der har givet at være sammen med mig hele dagen. Så ligger vi af det. Du har ikke svaret de sidste 3 timer. Du kan se, hvorfor det smager af en mor for dig. Jeg sagde, at du havde andre planer. Ja, det har jeg. Jeg bliver også kommet i dansk også. Jeg elsker din kjole. I nogle onde mennesker. Var det derfor, du sagde, at jeg skulle tage pænt tøj på? Nej. Ja, alle sammen. Du er den værste af dem alle sammen. Var det dejligt, Anne? Nej.